Max Lem, Hølund, sæson 2 og 3, Exxon Beats. Bro, vi er her. Det er så fedt, man. I skal glæde jer til at se det her. Det bliver så fedt. Skal vi køre nogle spørgsmål? Det synes jeg, vi skal. Hvad har det betydet, at I har været med i Exxon Beats? Bro, det har betydet så meget for mig at få en chance med i sæson 3. Jeg røg sindssygt hurtigt ud af sæson 2. Så det at få chancen i sæson 3, det synes jeg bare er top fedt, mand. Jeg var så glad, da de ringede til mig, at jeg kunne næsten ikke vente med at pakke, og jeg er med i sæson 3, jeg skal glæde jer sindssygt meget til at se det. Lad os tage en til. Kunne I finde på at få hjælp til noget hos en kirurg? Hvis jeg skulle have hjælp til noget hos en kirurg, så skulle det nok være lidt fyldt i læber. Det synes jeg skulle egentlig være meget blæret, og min kone har meget markeret læber, så hvis jeg skulle helt klart have hjælp til noget, så er det nok lidt større læber. Det kunne være meget sjovt. Nu har vi kronen her, og der er en masse gode spørgsmål i, tror jeg. Skal vi ikke bare skal vi tage et nyt? Lad os se, hvad der sker. Hvad er din yndlings-tv-serie? Mit yndlings-tv-serie? Det må nok være Gossip Girl, efter jeg begynder at se min nye pige, kone, kald det hvad I vil, som jeg har noget med lige pt, så ser vi rigtig, rigtig meget Gossip Girl, og det synes jeg faktisk er super hyggeligt. Jeg tror ikke, det var så hyggeligt at se Gossip Girl, at man ligger i sengen der og se Gossip Girl, det kan sgu et eller andet. Og det må klart være min yndlingsserie ud over Prison Break. Lad os få svar på et mere. Hvad siger dine forældre til Action Beach? Den er lidt blandet. Min bror og mig, vi har ikke særlig meget kontakt efter jeg har været med i Action Beach. Han synes, det er lidt plat, jeg bliver ved med alt det tv her. Men min mor, hun er helt op at køre efter det her. Ja, hun synes, det er så fedt, at hun kan sige til alle sine kollegaer i lufthavnen, at min søn er med i Action Beach og alle de her ting her. Min far, han er lidt mere low back ved alting. Men i bund og grund, så synes de sgu, det er meget sjovt, at jeg deltager i tv-program. Hvad er du mest tilfreds med hos dig selv? Det jeg er mest tilfreds med hos mig selv, det er sgu nok mit hår, frisyre, mit udseende. Jeg synes, det spiller rigtig godt. Hvad kan jeg sige? Jeg har scoret prinsessen over alle sammen, der er med i X i år. Det er jeg super glad for, som man har været over. Der må være noget over mit udseende og min tøjstil, som træder op i armygrønt. Det kan sgu et eller andet, og det er super organ, og det er fedt. Lad os sige tak for den her gang, og lad os se, om der ikke kommer mere til Max Lem. Og i hvert fald, så kan I se det på kanal 4 Dplay, det bliver sindssygt fedt.